Ruth Jensen modtager familiefejreprisen. Ruth Jensen har siden 1999 fået sat en masse aktiviteter i gang for flygtninge og indvandrere i Lyngby-Taarbæk Kommune. En af de mange aktiviteter, Ruth har sat i gang, er drenge- og pigeklubber. Her mødes børnene og dyrker sport, ser film, spiser boller og laver mad. Det er et fristed for børnene, som også selv kommer med idéer til arrangementer. Komiteen begrunder valget med, at Ruth Jensen er en rigtig ildsjæl, der gør det på privat initiativ, og at det er stærkt, at du ene kvinde, Ruth, har opnået så stor succes med integration. Valget falder på Ruth, fordi du tænker hele familien ind i projektet, og ikke kun barnet. Ruth, vil du være sød at komme herop? Man har mange sjove opgaver, når man er ansat i SOS Børnebyerne. Blandt andet kan man blive sådan en nummerpige med en check. Det har jeg også prøvet flere gange, skulle jeg sige. Men Ruth, det her, det er jo den præmie, du får. Og så selvfølgelig vores store beundring og tak, fordi du gør en stor indsats for børn og familie. Ja, så har jeg fået lov til at stille. Til nu har jeg forskellige mikrofoner. Og det er den ene af dem. Der er sådan få slået en mikrofon op i hovedet. Ja, det var kun for, at vi alle sammen gerne ville høre. Der er et spørgsmål, der brænder sig på her. Hvorfor? Har du det ligesom alle os andre? Eller er der en speciel begrundelse? Og nu skal jeg nok lade være at stikke den helt i hovedet. Så forsigtigt giv dig mikrofonen. Jeg tror ikke, der er en speciel begrundelse. Men du sagde noget her i din tale til at starte med. Man kan ikke lade være. Man skal bare gøre noget. Man bliver også overrasket over at finde ud af, at det virkelig de hjælper, hvad man gør. Så derfor. Det er perfekt. Det er fuldstændig, det er right up our alley. Ruth, tusind tak, og hjertelig tillykke med det. Tak skal du have. Skal du have